Åh, ja, Taurusser. Lad mig lige... Vil I tage mig bagfra og borger og bære over med mig og give mig en med dolken? Åh. Åh, jeg ved, at en hel masse mænd, de skal... De skal bare bolle en hel masse... en hel masse tankelas. Ja, jeg træner Lance. Nej, det er jeg ikke. Jeg er Vibeke Holst Christensen. Vibeke Holst Andersen. Bold. En stor lavdret.